far. Gratulerer med dagen. Her har jeg 2 taler, og min far, samfundsstøtte og statsministerkandidat for de borgerlige, skal selv få afgøre, hvilken af de 2 jeg skal tale. Den ene heter min fars bedste side. Den andre, min far, incestmonstre. Nu, far, hvilken foretrækker du? Nej, det var noget svært. Men jeg tror, jeg godt kan lide den. Og mine bedste siger. Kom nu an, mand! Tag nu den der om incestmonstre. Incestmonstre! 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 Ja, lad gå. Tag nu den der om incestmonstre. Jeg glæder mig. Min far, han er et incestmonster. Det gamle lorte til en band med Michael fast med iskold kætting og knæpper du til øve. Sig nu stille, Michaeline. Tror du ikke, han har knæppet mig af? Yes, far har knæppet mig i roven i årsvis. Vi er tomme for fløttesauce. Nej! Jo. Nej, men hvad sker? Det kan virke som om min kone har blivet forgiftet. Måske med arsenik. Fra Aalborg Arsenikfabrik. Hvad sagde han? Nå, der var mor, der er forgiftet. Måske med arsenik fra Aalborg Arsenikfabrik. Morderen er... Morderen er dronning Margrethe. Men, hvornår? Nu bliver jeg virkelig forskrækket. Hvem er morens morder? Følg den spændende fortsættelse. Men I bliver nødt til at vente en uge på næste episode af Forskrækkelse.